alle sammen, og velkommen til endnu et afsnit af Fokus på Hestetræning. I dag er jeg taget ud til Line Bonde, ja. Og du er, hvad er du? Kan du give lidt jeg plejer at kalde mig selv for adfærdstræner og behandler. Ja. Ja. Og det betyder, at jeg har hver måned sådan 6-7 heste ind i træning. Mm. Og det er ofte tilledningsheste, ungheste, ja. Og så er det så heste med adfærdsvanskeligheder. Og det kunne være, altså de ikke vil gå i trailer, at de har stejlet adfærd under rytter, eller de er nervøse under ridningen, ja. De kan ikke finde fremdriften, altså det kan være mange ting. Og så ved siden af, så kører jeg så ud og behandler heste, og også hjælper med adfærdstræning. Fedt. Og så bruger jeg så også det her behandler noget i, altså når hesten er inde i træning. Ja, ja. Mm. Så det er lidt af det, vi skal se i dag. Ja, lige præcis. Mega fedt. Ja. Nu lad os komme i gang det med det. Ja. Det bliver mega godt. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. Virkelig en god dreng, ham her. Ja, fordi nu har vi fået hentet den første hest ind. Og hvem er det? Det her, det er Shanto. Shanto, han er 8 år, og han er her i kommission. Og jeg tror faktisk, vi måske har fundet den helt rette match til ham nu. Ej, hvor fedt. Som der kommer og prøver ham igen i morgen. Men nu må vi se. Det handler meget om det her med at finde det rigtige match, når det er, at det er virkelig det, jeg går meget op i, når de kommer til mig. Ja. Så ham her skal vi ind og motionere lidt, og så bagefter så behandler vi ham. Fordi Shanto han har lidt vanskeligheder i kroppen, fordi han som 3 år har han haft herpes. Okay, Og han var ramt i nervesystemet med herpes, og det vil sige, nu kan jeg ikke huske helt, hvor lang tid, men han var lammet i bagpartiet. Han var lammet i bagpartiet i faktisk 2-4 uger, tror jeg det var. Hold da op. Og det kommer jo lidt efter følger på sådan noget, så han har en skade i nervesystemet. Og det har så gjort, at han har været slinger efterfølgende. Okay, ja, det er jo klart. Ja, og hvad hedder det, hans daværende ejer der redde ham en masse i skoven, for at ligesom få ham genoptrænet. Og så købte den nuværende ejer ham så som 5-års, og har gjort et rigtig, rigtig fint stykke arbejde med ham, så han har faktisk været helt uden men på det i et helt år, hvor han slet ikke har haft nogen men efter det. Men så fik han så et lille tilbageanfald fra 3-4 måneder siden. Og det et tilbageanfald med herpes, det kan simpelthen bare være, at han har været forkølet. Fordi så kan det sætte sig på nervesystemet. Ja, eller han har haft en lille virus, som man ikke engang... altså som vi måske udefra ikke ville have lagt mærke til. Han behøver ikke engang have feber. Men det har simpelthen gjort, at han er blevet en smule slinger igen. Er du klar, Betty? Skal ikke lige slippe på den der. Shanto her, der, hans slingerhed, det kom faktisk mest til udtryk, lige når man stiger op. Og de første 3-4 runder, man sidder på ham, det er blevet væsentligt bedre. Altså, så det er faktisk, det er ved at være rigtig fint efterhånden. Men man kan se det ved, at når jeg stiger op, men han går faktisk bare, det man kan se lige nu, det er, at han går lidt langsommere, han træder ikke ordentligt igennem. Men jeg kan mærke, det er blevet rigtig godt, så det er virkelig begrænset her, og mange af jer set udefra, I vil slet ikke kunne se, at der er noget slingerhed her. I vil bare se en hest, der bare ikke lige træder ordentligt igennem i starten. Og det er også efterhånden det, det er. Det vi vil kunne komme til at se i dag med ham her, det er, at han stadigvæk godt kan være udfordret i overgangene, og han kan være lidt udfordret med at komme ordentligt fremad. Men det, der er vigtigt at tænke på, at selvom han måske kan komme med en smule konfliktadfærd i form af, at han gumler på bidet, og han sådan skærer en lille smule tænder, og han ligger lidt øre af mig nogle gange, det er, at motion er så godt til ham. Jeg synes, det er meget godt at sammenligne det lidt med børn nogle gange. At jeg ved godt, at vi gerne vil være ligeværdige med hesten osv., men altså, det er os, der har valgt at have hest. Og vi beder hesten om at gøre nogle ting, som den ikke vil gøre fra naturens side. Så bliver jeg nødt til at tage voksenrollen på det. Og når jeg siger voksenrollen, så kunne man også sige altså lederskab. Og lederskab, det er også blevet lidt et... Jeg ved ikke, om det blev et udskældt ord, men det er blevet lidt gammeldags. Men der er noget i det der med, at man tager lederskab eller tager voksenrollen for sin hest. Og det er det, vi gør også, når vi beder hesten om at arbejde og siger til dig, at du kan godt gå over de her bomme, og du kan godt lige tage 5 runder mere i galop. Der tager vi ligesom den her voksenrolle og siger, at hvis du gør det her, bliver det bedre for din krop. Og vi tager også lidt træner-coach-rollen på os. Og det er jo det, vi skal tænke på, når vi har heste. Der skal vi jo have mange kasketter på, fordi vi skal både sørge for, at hesten trives, den har det godt mentalt. Men vi skal også sørge for, at de er stærke og sunde i deres krop, fordi vi gerne vil have en ridehest. Så der er virkelig mange aspekter i at være rytter og have hest. Og det er også derfor, det måske er rigtig vigtigt at have en masse gode eksperter omkring sig. Altså, man har en rigtig god underviser, man har en god behandler, der kommer. Man har en dyrlæge, man stoler på, så man kan få hjælp til, om man tolker adfærden rigtigt. Og han går så dejligt fremad her, så nu kan jeg godt prøve at bede ham lidt om en trav.
Og igen, jeg har en løs tøjle her, men jeg vil stadigvæk gerne have et sug på tøjlen og have, at han søger frem og ned. Og dejligt, han lige kommer. Han er også poster her i begyndelsen. Pros, det er altid altså et tegn på, at der er noget, der giver slip og noget, der bevæger sig i kroppen. Og så kan jeg godt lide at ride med en lidt bred håndstilling, for især igen i opvarmningen og en hest, der kan døje lidt med balancen, så har jeg meget bred arme, fordi det gør, at jeg bedre kan hjælpe hesten med balancen. Og det bliver mere tydeligt for mig, om han er ved at falde ud af den ene skulder eller ind på den ene skulder. Og så det, man kan se her for eksempel, det er, at der kommer lidt modstand fortil. Jeg holder lidt på tøjlen, beder ham en indvendig bøjning, trækker vejret og bare venter på, at han lægger sig ned igen. Ja, dygtig. Så det er altså okay, at det er okay, der kommer lidt konfliktadfærd, men det skal bare være, man skal se det, og man skal være sikker på, at det giver slip igen. Det, man også kunne se her, det er, at hans ører kommer tilbage, når jeg lægger ham an i anspringet. Det blev meget bedre. Det kunne være meget, meget værre end det der. Og man kan også se, at han ikke rigtig giver efter i overlinjen her. Så jeg gør mit bedste for at styre ham godt igennem hjørnerne, så han kan få sin store krop med igennem. Jeg prøver at skære lidt hjørne, så det ikke bliver så karikeret. Og I kan se her, hvordan han begynder at bruge sin overlinje mere naturligt selv. Søger bedre frem og ned selv. Ja, dygtig. Godt. Flot. Ja. Og jeg prøver bare at være en ukuelig optimist, så jeg overfører en fed, positiv, glad energi til ham. Så jeg prøver at smitte ham med noget positivitet. Man kan høre, at han arbejder dejligt med næsen. Han poster i takt med bevægelsen. Det vil sige, at vi har et mellemgulv, altså en ribbenskasse, der er dejligt aktiv. Nu er jeg reddet Shanto, og nu skal vi så ind og behandle ham. Og jeg behandler på Shanto kontinuerligt, fordi han har de her problemer i bagparten efter herpes. Og det gør helt naturligt, at han selvfølgelig kompenserer, for han er lidt svag i bagparten. Og det er blandt andet også derfor, det er så vigtigt, at jeg træner ham og virkelig får nogle gode muskler på ham, så at musklerne vil stabilisere bagparten for ham. Men nu hvor vi skal ind og behandle ham, så vil jeg gerne lige se ham i longe først, for jeg lige kan se ham fra jorden og se, hvordan vævet bevæger sig, hvordan benene bevæger sig. For jeg har selvfølgelig en fornemmelse fra det fra ryggen, men det er meget rart lige at se det fra jorden. Så det, jeg holder øje med, når jeg sender Shanto ud i longe nu, det er, hvordan kroppen bevæger sig, hvordan holder han hovedet, og selvfølgelig, hvordan bevæger benene sig. Bevæger de sig lige frem i sporet? Løfter han sig fint i alle ben? Går han skævt på nogle ben? Er der halthed selvfølgelig? Og jeg lægger mærke til her, at han faktisk ikke træder helt ind under sig selv. Han skal faktisk mere frem i tempo. Han er også utrolig lang i ryggen, ham her. Så han er også lidt udfordrende bygget der. Men jeg kan se, at vævet bevæger sig rigtig fint. Der er rigtig fin fleksibilitet i vævet, og ryggen den bouncer rigtig fint op frem og tilbage. Der er lidt ujævnhed i bagparten, det vil sige, at hans højre bagben bruger sig selv lidt mindre end venstre. Men ellers ser han faktisk fornuftig ud i vævet. Fordi hvis vævet det bouncer fint, og ryggen den bouncer dejligt, og han træder godt frem ind under sig, så er det okay. Men især det her med vævet. Altså hvis vævet det bevæger sig fint, så ved jeg, at der er ikke nogen muskler og noget væv i kroppen, der prøver på at kompensere for, at han ikke fungerer andre steder. Nu har du fået reddet ham og lige tjekket ham i longen. Ja. Når du så skal i gang med at behandle, hvad plejer du så at starte med? Det jeg altid starter med, det er lige at sige hej til hesten. Og så ærer jeg ham faktisk bare lige på kroppen. Så når jeg kommer ud til en hest, så plejer jeg altid lige at stille mig på afstand, lige stå sådan og observere, hvordan ser hesten ud. For eksempel så kan man observere med ham her, han står meget langt tilbage med sin bagben. Ja. Men han står til gengæld sådan rimelig pænt lige på dem alle sammen. Og så vil jeg lægge mærke til bygningen og muskelmasse og så videre. Og med ham her kan man også observere, at vi mangler noget lidt muskel her, men egentlig pæn ellers i halsen. Og så skal vi virkelig have noget muskel, der bliver bygget på her. Så vil jeg, for lige få en god kontakt til hesten,
Så vil jeg lave det, der hedder stillepunkt. Der har jeg min hånd heroppe på det, der hedder sacrum, som der er korsbenet på hesten. Og det er sådan en rigtig, rigtig blid og lækker kranse-kral teknik, hvor man bare lige går ind og nulstiller hestens system. Og det synes de bare er mega lækkert og rart. Og det er bare lige for, at vi får et godt førstehåndsindtryk på hinanden, og så jeg kan mærke, at der er meget stress i systemet, eller er systemet så nærmere til den stille side, det vil sige, at der nærmest ingen bevægelse er, eller er det dejligt afslappet. Så vil jeg bagefter så vil jeg give hesten sådan en lidt overfladisk massage for at gå for at mærke hestens muskulatur, hvor spændt det er, om der er nogle ujævnheder i musklerne. Så jeg giver bare en god massage af musklerne her, men lidt overfladisk, fordi at det bare lige for at mærke musklernes tilstand. Her er jeg oppe ved nakken med det, der hedder atlas og axis, altså første og anden virvel, og mærker, om det er spændt heroppe. Jeg kan mærke, der er en lille spænding, men det er virkelig ikke, det er ikke meget, der her. Og ellers er han egentlig fint afslappet i sin halsmuskulatur. Så mærker jeg ryggen igennem, og ryggen, det er jo virkelig et sårbart sted for en ridehest. Og Cianzo, der er ikke nogen ømheder i ryggen her, jeg kan trykke rimeligt til. Og I skal altså kunne trykke ret meget til. Der skal være noget, hesten må ikke ømme sig, når I trykker på ryggen. Og når jeg har gjort det, så vil jeg lige mærke nedad her, om hesten er irriteret her omkring, om den er øm. Der er rigtig mange heste, der er ømme her i jordlejet og bliver virkelig sure og kan lægge øre og så videre, når man har fat her omkring. Når jeg har gjort det, så vil jeg tage ribbenskassen. Ribbenskasse, ryg og lænd, det er bare altså det evige issue for en ridehest, fordi vi har sadler på, vi har gjort, det bliver spændt, og vi har en rytter, der sætter sig der. Så vi har virkelig mange issues i det her område. Og jeg har også en anden refleksion, jeg har haft, det er, at jeg ved ikke, om hvis man selv har prøvet at have et trykket ribben, eller have brækket ribben, eller bare et trykket ribben, det gør vildt ondt, og det kan simpelthen tage et halvt år, før man heler for sådan et. Jeg kan simpelthen ikke lade være med at tænke på, mange heste, der har trykket ribben, fordi vi putter gjorde på og sadler og ved ikke hvad. Så jeg tror virkelig, der er nogle heste, der går rundt med nogle massive ømheder der omkring. Jeg tror, det er meget sådan overset det med ribbenene, fordi det er først også efter du sådan begyndte at fortælle om det, at jeg sådan, det giver god mening. Ja. Fordi ellers så har det været skuldre, og det har været lænd og alle de andre ting, men det der med ribbenskassen, det giver vildt god mening. Ja, prøv at tænke man på en gjord. Gjorden sidder lige her rundt omkring ribbenskassen. Vi har en sadel og en rytter, der sidder på ribbenskassen. Og så spænder vi gjorden til stranden, vi kan ofte, fordi vi ikke vil have, at sadlen glider. Og det, altså det, altså for det første tror jeg simpelthen, at der er nogle heste, der får trykket deres ribben, fordi vi spænder dem så stramt. Men også bare, at de får gjordkrampe, og de får, altså får klaustrofobi, fordi de ikke kan trække vejret ordentligt, og de får spændinger. Altså helt vildt. Ja. Og en spændt gjord altså gør også, at skulderen så ikke kan bevæge sig optimalt. Og det kan selvfølgelig også gå op og give låsninger i ryggen. Fordi når vi snakker ryg, så snakker vi jo alt det her. Og ribbenene, de hæfter i rygvivlerne. Det vil sige, at der sidder lige et ribben imellem hver rygvivl hele vejen opad. Og det er også derfor, vi så kan få en snak om ting for planter sig. Så for hvis vi først har nogle låsninger her, så vil det give nogle problemer der. Og problemet her, det vil gøre, at hesten ikke bevæger sig ordentligt frem. Det vil sige, at vi får problemer i bagparten. Så det er virkelig, det kan hurtigt forplante sig sådan nogle ting der. Det hele, det hænger sammen. Det gør det bare. Så har du forhandlet en ny hest. Ja, det er en treårshoppe. Mm. Og hun er her bare i helt almindelig tilgødning. Ja. Kommer direkte fra avler af, har ikke nogen dårlige erfaringer eller noget. Så det er jo dejligt. Det er bare helt almindeligt, stille og roligt. Ja, så vi skal ind og prøve at se hende i. Hun er ved at lære at gå i køreliner, som jeg altid vender dem til, før de skal rytte på ryggen, så de forstår at blive styret. Ja. Så det skal vi ind og kigge lidt på med hende. Fedt. Det er ikke lige en bænk, man skal sætte sig på, det der. Så det her det er som sagt en treårshoppe, som der er i tilridning, og hun har været her i
en uges tid efterhånden. Jeg synes altid, det er sjovt med personligheder af med heste. Hende her, hun er en ret dominerende personlighed. Det vil sige, ude på folden, der er hun den, der jager rundt med de andre, og hun kan godt være ret hardcore over for de andre heste. Meget bestemt dame. Og jeg har haft en del af den her type ind i ridning, og min erfaring det er, at det er simpelthen så vigtigt, at man får styr på jordtræningen, før man går videre med dem. Fordi hende her, hun er også sådan en... Hun responderer ikke rigtigt på det, jeg siger til hende, da hun kommer. Altså, hun går sådan lidt ind i en, og når jeg beder hende bakke, så er det sådan lidt min attitude. Måske jeg gør det, måske jeg ikke gør det-agtigt. Altså, sådan, det er sådan lidt halvt, det hele, hun gør. Så jeg har virkelig arbejdet her på den første uge og sat nogle grænser for hende og få hende til at respondere, når jeg spørger hende om noget, og sådan have en ja-hat på, så vi får sådan en positiv, fed energi, i stedet for, at det bliver sådan lidt sådan en tjavsød, og måske gør jeg det-agtigt. Og min erfaring er bare, at det er så vigtigt, at vi får styr på det her, før vi tilgøder dem, fordi hvis hun har den der måske-energi og lidt en nej-hat på, når vi tilgøder, så er det, vi begynder at få det der med, at hun svinger med hovedet, når vi rider, og hun går imod skinklen. Hun bevæger sig ikke ordentligt fremad. Hun begynder måske at sparke lidt ud efter benet, fordi hun er sådan... Hun bare ikke har lært at tage ja-hatten på. Så det er det, sådan, det, vi har arbejdet med. Og det har været sådan helt basalt med bare det, at hun stopper, når jeg stopper, og at hun flytter sig, og hun så flytter sig ordentligt. At det ikke er sådan, at det er sådan, at hvis man siger fra en skala fra 1 til 10, hvor 10 er meget entusiastisk, og 1 det er sådan virkelig dovent, altså at der ikke nogen energi, så har hendes energiniveau måske været på 2. Og jeg vil gerne have, at hun kommer op på i hvert fald 7-8 stykker, så det er virkelig den der ja tak, når jeg beder hende om at gøre noget. Så det vil sige, at jeg vil gerne have hende til at bakke nu. Og her... Her har vi egentlig en okay, så som I kan se, så skal der skal meget signal til at lige få hende til at respondere i starten. Men når hun er i gang, er det egentlig en okay energi. Så prøver jeg lige at gå lidt med en meters afstand her, og vil gerne have hende til at stoppe. Og vi skal ikke undervurdere, prøv at tænke på, hvor sensitiv jeres hest er, når I rider. Altså bare det, at I tænker på trav for ryggen af, eller I lige lægger benet en centimeter mere frem, så springer hesten an i galop. Og jeg synes, det er undervurderet, at det er det samme for jorden. Så hun er en hest. Selvfølgelig har hun opdaget, at når jeg står her og løfter hånden og går lidt imod hende, det burde være nok til, at hun begynder at bakke væk fra mig. Fordi hun er en hest, hun er sensitiv, hun opdager ting. Så når vi har en hest, der allerede her, så er han der. Så mit mål, det er virkelig det, at bare det, at løfte hånden, kigger på og går imod hende, at hun allerede flytter sig der, så hun ikke ignorerer mine spørgsmål. Og det samme, når jeg går frem med hende nu. Går på lidt afstand. Så lader jeg gerne have, at hun... Sådan der. At hun stopper, når det er, at jeg lige tager mit kropssprog lidt op. Så hæver skuldrene til armen op. Så hun lytter til mig. Hendes fokus er ved mig. Og hun responderer på det, jeg beder hende om. Jeg plejer at sige, at når det er, man træner heste, så er der sådan en presskala også fra 1 til 10. Hvor 1 er det laveste pres, og 10 er det højeste pres. Nogle heste, der er sensitive og finfølende, der skal man altid kun bevæge sig på en 1-4 stykker. Og så er der nogle heste, hvor at... Så er der nogle heste, hvor at man skal op på en lidt højere frekvens, og der er nogle heste, hvor det giver mening, man faktisk springer fra f.eks. nummer 2 og ind op til 7, for at man ligesom får en reaktion på det. Og hende her, hun er lidt en af de typer, hvor det er, at man kan simpelthen se på hendes kropssprog, at hun er ligeglad. Hun responderer ikke på mine små signaler, så derfor med hende her giver det mening, at jeg øger mine signaler lidt markant for at få en reaktion, så at hun lærer, at hun ikke skal overhøre, hvad jeg siger til hende. I starten, da jeg lancerede hende, så går hun ikke rigtig ud i longen, og hun flytter sig ikke rigtig for mig. Og når jeg beder hende gå frem, så går hun ikke rigtig fremad. Så der er min opgave her i longen, det er egentlig bare det, at jeg føler, at hun responderer, at hun fokuserer på, hvad jeg beder hende om. Og hun gør det 100%. Sådan der. Og når hende her, der kommer det hele meget til udtryk i, at hun har en ret ekstrem kasten med hovedet adfærd. Og det bliver spændende, om I kan se det i dag. Så I kan se, det hun gør lige der, det har hun gjort virkelig meget med det samme. Jeg bare bad hende gå ud på longen, så kastede hun med hovedet hele tiden. Så at hun gør det rigtig, rigtig fint i dag. Og det har 100% bare været frustrationsadfærd fra hendes skyld, fordi at hun... Fordi hun ikke rigtig respekterede det, jeg sagde til hende, og fordi hun var i tvivl om, hvad hun skulle. Og det var faktisk så meget, jeg var i tvivl om jeg skulle begynde at tage mine behandlerbriller på, om der var noget galt. Om hun havde ondt et sted, som der gjorde, hun kastede så meget med hovedet. Men med hende her har det helt tydeligt bare været adfærd. Fordi med det samme, hun ved, hvad hun skal.
og hun ved ikke, at til diskussionen, så er der ingenting, så går hun så fint. Jeg har været op og sidde på hende flere gange, og det er hun cool med. Men jeg vil ikke gå videre med ryttertilvændingen, før jeg kunne se, at hun begyndte at respondere bedre fra mit jordarbejde af, fordi så ved jeg bare, at jeg får problemer fra ryggen af. Og før jeg sender hende ud, så kan jeg lige bede hende bakke væk. Rigtig fin respons, der er dejligt blød. Jeg behøver ikke gå op i mit kropssprog, super fint. Så prøver jeg at bede hende flytte skulderen væk. Og bagparten. Sådan der, super. Så hun går væk, prøv at se, så fin en sjenkelvining er helt blød. Så rigtig fin respons her. Det her, det er tredje dag, hun prøver kørelinerne, og de andre dage har jeg gjort det sådan 5-10 minutter, fordi jeg bare gerne, hun lige får en fornemmelse for det. Hun var virkelig, virkelig dygtig til det i går, så jeg glæder mig til at se, hvordan hun er i dag. Kørelinerne lærer dem altid, før de bliver ryttertilvendet, så de kan styres, før der kommer en rytter ovenpå. Det handler lidt om, når man tilrider hestene, at man sørger for, at der er mindst mulige ukendte ting, når man sidder på ryggen af dem. Det vil sige, at jeg altid starter med at kravle rundt på ryggen af dem først, så de er vant til at kravle et menneske rundt, og de er trygge ved, at man er der. Når de kan det, så løber jeg rundt på siden af hesten, så de er cool med, at der er noget ned omkring sadelaget, og de er okay med, at jeg har en arm på dem, der er i bevægelse, og der er bevægelse dernede. Og så lærer jeg dem så det her med kørelinerne, så de kan styre. Det vil sige, når jeg så kommer derop for første gang og redder skridt på dem, så det eneste, der er nyt, det er egentlig det, at jeg sidder der i bevægelse, fordi den kan styres. Den har prøvet, at jeg er deroppe og rusker rundt på den. Den kender signalet til at gå fremad fra jorden. Så det eneste nye, det er egentlig bare det, jeg sidder der i bevægelse. Hvis det er noget, I træner derhjemme med køreliner, så skal I være opmærksomme på det her med især unge heste, men også generelt sensitive heste. De kan godt blive bange for det her med, der ligner på ryggen af dem, og når vi kommer ned omkring bagparten. Så det, jeg gør, det er altid, at jeg starter uden køregjorden, og så... Og så skal hesten altså kunne, hvad hedder det, at du står bag ved at svinge de her liner frem og tilbage, uden den er ved at blive bange. Fordi at, ellers bliver det hurtigt lidt noget møg, hvis den er bange for det, der kommer bagfra. Og det så lige pludselig kommer ud af kontrol. Så jeg sender hende ud i longen, og så skal jeg hende til at gå ordentligt frem. Her kan man fornemme det her med fokus. Og hun må gerne blive lidt gal. Nej, det gør ikke noget, fordi hun har lidt en sjov personlighed, hende her. Altså hun skal huske at fokusere på, hvad jeg beder hende om. Det er rigtig meget fokus, jeg skal arbejde med hende her. Hun har sine egne idéer til, hvad hun skal hele tiden. Men det første, der er vigtigt her, det er bare, at hun kan gå fremad i dobbeltlongen. Og når hun går fint fremad, så kan jeg gå mere og mere bag ved hende, så jeg kommer tilbage i kørelignende position. Så drejer jeg hende super godt. Rigtig fint. Dygtig. Så drejer jeg hende altid mod barrieren i starten, fordi det er igen mere tydeligt der for hende, hvad hun skal. Så det vil sige, at jeg er stadigvæk ved med hende her, og gør det helt tydeligt for hende, hvordan man bliver styret, og hvordan hun følger tøjlen. Og jeg har en grim på i starten, fordi som I kunne se lige der, der bliver nødt til at tage lidt mere fat i hende. Og jeg vil ikke gøre hende for skrækket, for bidet, eller have det gør ondt. Så derfor har jeg en grim på, indtil de er gode til det. Og med det samme, de er gode til det, så vil jeg overføre det her til transen, altså til bidet. Fint. Så vil jeg prøve at dreje hende ind over midten her. Ja, fint. Ind over midten her. Sådan der. Fint. Og her bliver hun i tvivl, så jeg går bare stille og roligt tættere på hende og fortæller, at hun bare skal gå ud igen. Så det der med, at I skal sådan afmontere nogle gange, når hest bliver i tvivl, så man ikke gør det til en stor ting, men bare trækker vejret og fortæller dem, hvad de skal. Så det ikke... Man behøver ikke gøre det til en konflikt. Det er også så dejligt med dobbeltlongen, at de lærer at gå selvstændigt her fremad. Fordi når de har rytter på, så skal de gå selvstændigt med næsen forrest. Og det er rigtig godt for dem at lære. Så kan vi prøve at se, indtil videre har jeg kun trænet at dreje. Jeg kunne prøve at se, hvad hun siger til, om hun forstår et stop, hvor jeg tager i begge tøjler. Det er ikke sikkert, hun forstår det. Så nu prøvede jeg lige at teste, jeg kunne se, at hun blev lidt forvirret. Så nu prøver jeg at gå ud til væggen og så lave et stop, så jeg kan bruge hjælp, væggen lidt, hvis hun ikke forstår det. Og jeg prøver at lave et fuldt stop her. Ja, det er okay. Det er okay. Det er okay. Man skal virkelig, hun ved ikke, hvad hun skal lige nu. Ja, sådan der. Godt. Godt, godt. Fint. Og så kunne jeg lige komme herover. Det var rigtig fint. Og så er hun faktisk så god til det i dag, at jeg vil sige næste gang, eller måske om, ikke næste gang, men næste gang igen, der kunne jeg sagtens have bide på. Og når hun så har prøvet det en gang med bide, så kunne jeg begynde at ride på hende.
Det er jo simpelthen en virkelig, virkelig fin hest, du har hentet ind nu. Ja, han er så smuk. En friser på 5 år, og han hedder Helios. Hej. Og han er bare en rigtig kærlig, sød dreng. Han er her i tilridning, og skal gerne have lidt rutine, før han kommer hjem, fordi at ejeren er ikke så erfaren og vil gerne gå ud skovtur og sådan noget. Ja. Så han bliver nok ved mig i hvert fald 3 måneders tid, tror jeg. Det, jeg vil vise med ham, det var det, jeg starter med unge heste. Der er jo lidt forskellige trin, som jeg har snakket om, men også det her med at arbejde med præsending og flag. Altså med, at de vender sig til, at der er noget, der flakrer omkring dem, og der er noget, der knitrer og sådan nogle ting. Og så tænker jeg, vil vise jer, hvordan jeg laver første gang, jeg hopper op på en hest, hvordan jeg gør det. Spændende. Ja. Det lyder godt. Nu har Helios prøvet det her med præsending og flag. Han har prøvet det et par gange, mener jeg det er. Men det, jeg starter med, det er, at jeg har sådan en præsending her, der er så nem at håndtere. Jeg har også en kæmpe en, jeg kan ligge, som de kan gå over og sådan noget, men det er meget rart med sådan en, der er nem at håndtere, når vi nu skal til at flakre med den. Så vil jeg lade Helios kigge på den, og så vil jeg gå ned på siden, og så starte med at æge på halsen. Så hesten, jeg vil aldrig begynde at sådan larme med den og flakre med den, for jeg kan se, at hesten er okay med at berøre den. Og som I kan se, så har Helios prøvet det nu, så han er faktisk okay med det. Og det her, det er jo bare super, tilvænding til, at de skal have en rytter på, fordi de skal vende sig til, der alt muligt udstyr omkring den. Som man kan se, så er han ret fin med det, og han er helt blød i øjnene, og han er nysgerrig. Det er nogle rigtig gode tegn på, at de er helt okay. Så prøver jeg lige at gøre det samme på den anden side, for det her med hesten, at det er ikke altid det, der sker på den ene side, det kommer over til den anden side i hjernen på dem. Så nu går jeg lige over på den anden side og tjekker, at han er okay med at larme, og at den rører hans krop hele vejen henad her. Når hesten den kan det, så er næste step, det vil være, at hesten er okay med, at jeg står og rasler med den, og den kan forstå, at den ikke skal gøre noget, at den bare skal være rolig og afslappet. Og så det, at plastikken kommer her ude fra dens personlige rum, og den sådan går ind på kroppen sådan der. Og det ser jo super nemt ud, og det er det også for mange heste. Men der er altså også heste, der virkelig er bange for det der, men når der kommer noget udefra, og de ikke ved, hvad intentionen er med det, så der bliver rigtig bange for, hvad der så sker, når det rammer dem. Og så er det vigtigt, især i en tilridning, at vi også husker, at den skal flyve over på den anden side og rasle på modsatte side. Fordi at tilridning er også en proces, hvor hesten skal lære at se noget med begge øjne. Og at den er tryg ved, at selvom jeg står på den her side, at der er noget, der larmer på modsatte side. Og I kan se, nu bliver jeg voldsommere og voldsommere. Og det er han også cool med. Så det sidste step vil være, at jeg kan gøre det her i bevægelse, og jeg kan løbe rundt med den i trav, hvor den ligger på ham. Og her skal hesten også bare ignorere det. Og jeg rider simpelthen, jeg vil ikke begynde at ride på en hest, der ikke er okay med det her. Fordi hvis den ikke er okay med det her, så er den heller ikke okay, når jeg begynder at sidde lidt ubalanceret, eller jeg kommer til at rasle lidt med den ene bøjle, eller jeg ryger lidt ud af balance i galoppen. Og jeg vil ikke have en ridehest, hvor jeg ikke føler, at jeg kan begå en fejl, fordi så har jeg ikke en sikker ridehest. Jeg vil have en hest, som der er tryg og okay med, at jeg også begår små fejl. Vigtig. Når du tilrider heste, gør du det så altid alene? Ja, det gør jeg faktisk, fordi at, jeg kan bedst lide at gøre det alene, fordi man skal være utrolig. Man skal virkelig, hvis man gør det sammen med andre, er min erfaring, man virkelig skal være en som hestetræner, fordi det er simpelthen så små signaler, og man skal have en virkelig god timing for at give unghesten en god oplevelse. Og min erfaring er, at det kan godt være svært at have helt præcis den samme timing omkring det. Nogle heste igen vil faktisk synes, det var svært i sig selv, bare jeg står på en skammel, fordi jeg er lidt truende. Altså det, jeg kommer op og er højere end dem, altså der kan man nærmest forestille sig, at det er et truende kropssprog. Så en sensitiv hest vil synes, det her var svært. Hvorimod sådan en som ham her, han tænker ikke nærmere over, at jeg står her. Så den næste ting, jeg skal, det er, jeg skal have ham frem og stå, så jeg kan hænge lidt over ryggen. Det kan godt tage lidt tid i starten, især fordi de bliver forvirret, når man så begynder at lægge vægten i ryggen, hvad det er, at man vil. Så begynder de at bakke og sådan noget, så der skal man være ret tålmodig. Så har jeg gjort det en enkelt gang på ham her før. Så det jeg gør her, det er, at jeg har lidt godbid i lommen, og den giver jeg ham på modsatte side. Fordi at jeg vil gerne have, at han er opmærksom på, at der sker noget på den anden side. Fordi ellers så er det, hvis det var, man ikke gjorde det her med, hesten skal kigge til den side, så er det tit det med, at så hopper man op på hesten, og lige pludselig ser den der. Den så der fra venstre side før,
lige pludselig ser den der fra højre, og så bliver den bange. Så det er virkelig, virkelig vigtigt pointe, det der med hesten har set der fra begge sider af. Jeg bruger sådan begrænset godbider i træning, men lige i ryttertilvændingen kan jeg rigtig godt lide at give godbider, så de bare forbinder, og I kan se, hvordan han søger godbiden der. Så de bare synes, det er nemt, at de forbinder det med noget godt. Jeg prøver igen, og jeg lægger lidt mere vægt i ryggen. Klapper ham lidt på måsen. Igen, hesten må ikke sitre her. Hvis hesten sitrer, så er den ikke klar til at hoppe op, så må jeg gentage det nogle gange. Så nu mange vil også sitre og blive sådan lidt halløj, hvad har du gang i, når du står deroppe og klapper mig over det hele. Og jeg bliver hængende stille og roligt. Og der snubler han lige over sig selv. Det går nok, det går så fint. Jeg gør bare det samme igen. Og det kunne også godt være, det kunne sagtens være, at han var blevet forskrækket for mig også. Eller det kunne være, at han faktisk også blev sur på mig. Der er nogle hopper især, de føler sig lidt troet over, men bare sådan hopper op på dem. Og så hopper jeg bare af igen, og så gentager jeg det et par gange og trækker vejret. Og så går det fint. Så finder de ud af, at der var ikke mere i det. Og så slapper de af. Så det er fint nok. Ja, det er okay. Jeg bliver bare hængende. Stille og roligt. Og det kan også være, at jeg hopper af lige om lidt. Det går så fint. Nemlig. Rigtig godt. Så giver jeg lige en godbid herfra. Sådan der. Nemlig. Dygtig. Åh, du er dygtig. Og så gør jeg det samme igen. Og jeg tror sådan med unge heste, der skal man nok nyde gentagelserne meget. Man skal være ret tålmodig. Og man skal have samme tålmodighed, selvom jeg gentog det her 20 gange. Så skal jeg være lige så tålmodig den 20. gang, som jeg var den første gang. Og I kan se, at jeg klapper jer. Sådan der. Dygtig, Basse. Du er god til det. Lægger benet over. Sådan der. Og han er bare nysgerrig. Han er super sej. Super godt. Godt. Og så smider jeg mig over igen. Fordi det er lige tidligt nok. Fint. Bliver hængende. Venter på, at han retter sig op. Fint. Det er okay. Det er okay. Og jeg ærer ham på benet, eller på bækkenet med mit ben. Sejt. Cool. Og I kan se, at jeg er ret smidig, for jeg gør det her tit. Så jeg er ret hurtig. Og det er kun godt for hesten, at du kluder lidt, og du er frem og tilbage, og jeg ved ikke hvad. Fordi de skal vende sig til det. De skal vende sig til det. Det er okay med bevægelse herop. Det er så fint. Ja, du er så cool. Du er så sej. Det er rigtig godt. Hvis jeg hopper op en dag, og jeg kommer til med et uheld at slå mit ben i bagparten, eller jeg hopper af, og jeg er lidt ikke så forsigtig, at jeg kommer til at røre den på bagparten, så vil jeg ikke have, at hesten bliver bange for det. Så det er virkelig vigtigt, det der, når vi ryttertilvænder dem, at vi ærer dem over det hele, og benene kører frem og tilbage her, og vi knupper benene bag til, så hesten er lidt vant til det hele, og på den måde der forebygger vi, at hesten bliver bange for noget, som vi ikke havde forberedt. Nu er vi hoppet udenfor igen, fordi at du har fået trænet de heste, du skulle træne i dag. Ja. Det har været mega spændende at få lov til at følge, og det håber jeg også, at I har synes derude. Men jeg vil egentlig bare gerne lige høre, hvordan du sådan kom i gang med at træne heste, både behandle dem og også være adfærdstræner. Altså jeg tror faktisk, det er en lidt klassisk historie, jeg har på fornemmelsen, at jeg havde en pony, det var da jeg var 13 år, min første pony, som jeg havde rigtig meget konfliktet før. Han var ellers havde gået landstævner faktisk, og var rigtig dygtig dressurpony. Men det føles bare ikke rigtigt. Altså, han var sur altid, når jeg var omkring ham. Han bed, og han sparkede, og han bed rigtig meget faktisk. Og han kunne finde på at løbe afsted med mig og sådan noget. Så det var egentlig derfor, jeg kom i gang. Jeg tog faktisk en praktik, dengang jeg var 16, ved en, der hedder Marianne på Sjælland. Hun havde det, der hed Paradisgården dengang. Okay. Og der var jeg et helt år og arbejdede med horsemanship. Og så tror jeg bare, det er gået slag i slag derfra. Så tog jeg til Sverige og arbejdede med hvad hedder det, akademisk ridning. Og da jeg kom hjem derfra, så tog jeg til Australien og arbejdede med
indlæring ved heste. Og så tog jeg behandleruddannelse, og så er det bare gået slag i slag på den måde. Så du har været vidt omkring, inden du har fundet ud af? Jeg har været vidt omkring, ja. Ej, hvor fedt. Mm. Har du sådan et godt råd, du gerne vil have, inden du kaster dig ud i alt det her fuldtid? Altså mit bedste råd egentlig, det er med sociale medier. Men det er simpelthen det, jeg har haft så svært ved selv. At dengang jeg skulle starte min egen forretning, så er man jo selvstændig inden for det her. Og der er simpelthen tiltrukket nogle kunder, og jeg har simpelthen jeg er sådan lidt mere en indadvendt person af natur. Ja. Og jeg havde simpelthen så svært ved det der med at ture og lægge opslag op og dele billeder. Jeg synes ikke, det var godt nok det, jeg lavede. Så når man sammenligner sig med de andre på de sociale medier og sådan noget. Så mit bedste råd er egentlig at ture det der med, altså øve sig i at være udadvendt, øve sig i at ture og vise det, man laver, og sådan lidt own det, man selv laver. Fordi man er jo der, hvor man er, og man skal nok være 10% bedre end en eller anden, som der kan lære noget fra en. Og så synes jeg egentlig også, det der med sammenligningskultur, man skal passe på med. Ja, det skal man. Fordi at jeg kan høre, nu snakker jeg også med de mange hestetrænere, og man hører jo aldrig de dårlige historier. Nej. Så man tror jo ikke, de har dårlige historier, men de alle sammen bøvler med et eller andet, og de alle sammen har en hest, de har opgivet for nyligt, eller et eller andet. Ja. Men det er aldrig det, man ser på de sociale medier. Så jeg synes virkelig, man skal passe på med at sammenligne sig. Også fordi man ser bare, at den ene tager den ene fede uddannelse efter den anden, og det går bare rigtig godt. Det kører bare for dem. Men de lægger det jo ikke op, når de ikke består eksamen, for eksempel. Det er rigtigt, nej. Så jeg synes bare, og det gør man jo heller ikke selv, fordi man har jo ikke lyst til at dele. Altså, nej, sådan, det er svært. Sårbart for en selv. Helt vildt. Men jeg synes, det har i hvert fald været nok været faktisk det sværeste for mig, synes jeg. Det har været det der med at lige kunne navigere i sociale medier. Ja. Det er også svært. Det gør jeg. Det er også, det er også det er noget, jeg selv... næsten. Det var virkelig godt råd. Ja. Jeg håber, at I derude har synes det har været mega spændende. Jeg har lært en masse nyt. Det har været mega fedt. Og så ses vi ellers bare i min næste video. Tak fordi I så med.